Godmorgen. Det er fredag den 20. marts, og vi skal ud og se et tempel i dag. Vi skal ud og se et tempel, der hedder Tirtha Ampul. Som er et sted, hvor folk bliver renset. Det er et vandtempel. Så vi skal simpelthen i vandet i dag og renses. Det bliver meget sjovt. Ja. Vi er så ankommet nu, og vi skal lige over og købe en billet for at komme ind. Og så vil vi lige tjekke det ud, og så gå ned i vandet bagefter. Are you excited? Så excited. Det lyder bare sådan. Det får dresset sig op til at kunne komme i vandet. Ja. Så man skal have sådan en fin fætter på her. Det er næsten kval. Jeg er virkelig svært ved at have set, hvordan andre er den på. Den er bare firkantet, og jeg er virkelig svært ved at finde ud af. Jeg står bare derinde for mig selv. Fuck, hvor er den her på? Man skal have den her på, for at gå i vandet. Ja. Hvad synes I? Jeg synes, det er imponerende flot. Er der fisk med i? Ja. Det er nummer 16, ja. Yeah. You start in number 16, you start now in number 16, yeah. Leave your offering here, you pray, yeah? Yes. Finish to pray, you can drink a little bit 3 times. Okay. Little bit for everyone in the fountain, same very ground. Okay. Washing fish down 3 times, yeah? On the face, 3 times? Yes. Yes. Washing fish 3 times. In your head, like that, as long as you are. Okay. Yeah, you start in number 2nd, yeah? Number 2. In your head. In your head, yeah. To the shower. In the shower, yeah. Yeah. More down this. More down your body. More, yeah, more down the body. Your head in the shower. Yeah. You do that now. Det var faktisk super fedt. Det var vildt fedt faktisk. Det havde jeg ikke regnet med. Nej. Det lyder. No, thank you. Hvad det hedder? Det lyder meget uøvende, men du føler dig faktisk sådan helt ren. Jeg føler mig faktisk sådan helt renset. Jeg ved ikke, jeg havde sgu ikke regnet med. Jeg har den helt afslappet, ja. Og rart. Det er meget, det er meget mærkeligt. Det er jo bare ferskvand jo. Et helligt vand, skat. Helligt vand. Helt fersk, hva'? Men det var vildt rart. Ja. Det var faktisk en af de bedste ritualer, vi har lavet på den her tur her. Jeg vil sige, den her og den på Sri Lanka. Nu har vi lavet andre. Nej. Men det var godt. Men det var fedt. Stadig. 3 gange om dagen. Shit. Vi filmer det bare i sådan. Skidt. Jeg kan ikke se, at du er vant til at spise så meget. Nej. Vi er godt nok trætte efter det der. Vi blev sådan helt afslappet og sådan helt døsige. Hej. Hvad er det, så er det der? Den 21. Det er den 21. marts, og vi er på vej ned i pool. Så ja, det er fedt. Hvor lyder du deprimerende? Det får du. Vi er sgu lidt deprimerede, det må vi godt indrømme. Corona har bare ramt os.
Altså. Og chancen for, at vi tager hjem, den er rigtig, rigtig stor. Altså, at vi tager hjem før, ikke? Vi skulle nok hjem på et eller andet tidspunkt. Og vi mangler det, vi har glædet os allermest til, og det skal godt være, at folk siger, ja, ja. Men jo, vi har snakket om, siden vi bookede, at vi ville gemme det bedste til sidst. Det kan være Canggu, eller Bali og Wall. Men Canggu og Giløerne har fået været spa i overmorgen. De spurgte, om vi kunne komme i morgen i stedet for, for de havde tænkt sig at lukke. Den restaurant, der ligger ved Canggu, jeg har snakket om siden. Prøv at se den der. Som jeg har snakket om, siden vi bookede. Den advarer med at lukke. Nu tager vi så derover i aften. Bestiller en bil, der er sikkert en times køretur derover bare for at komme på restaurant. Men jeg har altså set rigtig meget frem til den her veganske restaurant, som er skulle være mega populær. Så vi booket bord, så det skal vi i aften. Skal vi spage i morgen i stedet for. Vi er bange for, at de lockdowner også her. Lad os sige det sådan. Det er lige pludselig kommet. Det er sådan set ikke noget imod, at de lige pludselig er begyndt at stille håndsprit op alle steder. Men det bliver bare mere en realitet her på Bali lige pludselig. Nu må vi se, hvad der sker. Jeg har brugt de sidste 2 timer på at gøre klar. Eller det bliver ikke brugt 2 timer på, men sidste 2 timer bare slappe af og gjort os klar. Til nu skal vi hen på Josefines drømmerestaurant. Må jeg lige holde kameraet, mens jeg går til dig. Jeg var lige i gang med at pose. I like the person I cannot lie. Shake it, shake it. Det er noget, de gør op til deres nytår, Silent Day. Der er utrolig mange af dem. Det er nummer 3, vi ser allerede på vej. Se den der. Så kommer det til spiller. Jeg har drømt så meget om. Vi har også været inde i deres shop. So far, so good. Her er den ikoniske Instagram bag. Instagram bag. Det lyder forfærdeligt, ikke? Vi er i deres isbutik. Det er meget fedt. Så har de en masse af det der ildesolskærm. Og hvad er Rosé's, ikke? Så her bag den her væg, der ligger restauranten. Og så ligger der sammen med på den anden side, ligesom den her, der ligger deres pizzeria. Er den godt? Præcis. Ja, jeg elsker is, man. Ice Creamery. Så har de her deres isrestaurant. Har de derinde. Deres pizzeria. Og hernede. Restaurant. It's cool to be kind, står der. Det her, det er Frank Community med deres is, deres restaurant og deres helt nye pizzeria. Hvad synes du om det? Jeg kan godt se, at det er sådan et Instagram-spil. Man kan også godt se, at det er kvalt. Og det er god råvarer. Det kan man godt se ud.